der skal altså lige trænes lidt mere der. Ja. Så. 2 stykker sætter. Værsgo. Hvor er du hen, lille dame? Hej. Hej. Og det er det der med at dreje. Op igen. Ja. Ja, hvad tror du, der faldt ned? Faldt ned. Det er slut. Bummelum. Hvad så? Kommer en lille indianer der? Hej. Hej, Asta. Hej, skal det blive? Hvor er du god.